Hej, i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan lave det her look, hvor du har en klassisk og naturlig øjenmakeup og en vild læbe. Jeg vil starte med at gå ind med min concealer, lige at tage det værste af, hvad jeg lige har siddende af ar hernede. En ret let foundation, jeg ved, at jeg skal have på, men i forhold til, at det primært er læben, jeg vil have fokus på i makeupen, så er det meget rart lige at conceale, hvad man ved, at der vil komme til at springe frem igennem foundationen her. Så vil jeg gå ind med min foundation. Det her er Nude Air fra Dior. Og tage nogle dråber på huden her. Og gå ind med min pensel her. Så vil jeg gå ind med min concealer, som jeg bruger under øjnene. Går ind og tager en lille smule af min løse puder på. Så lige at sætte concealeren bare. Og på en stor børste, tag et lille dyp. Ganske lidt, så vi kun har en lille smule med her. Det er simpelthen bare for at gå ind og sætte foundationen og sørge for, at den sidder hele dagen. Så vil jeg gå ind med en bronzer. Den her det her er Hoola fra Benefit. Det her er faktisk gået hen og blevet en af mine yndlingsbronzer i øjeblikket. Det her er en prøve, som jeg fik med i deres julekalender i 2016 her. Og jeg har nærmest ikke brugt andet siden. Så det tror jeg er et meget godt tegn på, at det vil være en ny fave. Også fra Benefit vil jeg gå ind og bruge deres blush. Fuldt med også i den samme julekalender. Det her er Dandelion. Den har sådan en fin, sart rosa farve, uden at den bliver for pink. Til brynene går jeg ind med min MAC pensel. Også en af mine yndlings. Det her det er på min tredje. Og det er i farven... Bare se, den er blevet brugt så meget, det er blevet slidt helt af. Det her det er farven Spiked. Små fine strøg. Så vil jeg gå ind med min Urban Decay Naked Concealer her. I farven Light Neutral. Det er simpelthen til
brynene, jeg vil gå ind her. Som sidste step i brynene går jeg ind med min brow set fra MAC, for at gå ind og ræge hårene opad herindefra, og så sætte dem til de sidder lige, så der ikke er nogen, der sidder for langt ned i brynet. Og det er bare med ganske let hånd, for ikke at gå ind og farve dem med selve den her. Det er egentlig mere for sætningen, end det er for farvningen. Du kan sagtens bruge kun den her faktisk til at farve dit bryn op, fordi den går også ind og farver på huden samtidig. Så vil jeg gå tilbage til bronzeren, jeg brugte før, og ind med min MAC børste i nummer 217. Det er simpelthen til øjnene her. Så vil jeg gå ind med en sort flydende eyeliner. Den her, den er fra Helena Rubinstein. Så vil jeg gå ind og lave en helt almindelig liner med vingen på her. Så vil jeg gå ind med nogle kunstige vipper, og der vil jeg bruge Allure i nummer 149. Så går vi til læberne. Jeg bruger en lip liner fra Kylie Cosmetics i Leo til at indtegne læberne. Og så vil jeg gå ind med Rouge Dior i Poison. Slut vil jeg gå ind med Diors highlighter også. En fin guld highlighter. Lige at give det sidste bronzeglød her. En klassisk og stille og rolig øjenmakeup og med en vild læbe.
Endelig skriv, hvad du synes om looket nede i kommentarerne hernede, og hvis du har idéer til andre looks, som du synes, jeg skal lave. Tak fordi du så med. Hej hej.